Jeg prøver at spille med colorblind mode nu. Okay. Og jeg vil spille med den hedder Deuteranopia. Er det Blake eller hvad? Jeg synes lige jeg så noget røg stige op et eller andet sted. Hun fejler 2,6 her. Ved vi om det er Blake? Hunches. Nå, Hunches. Døde mig. Ikke Hunches, det kan jeg høre det ikke. Men er det Blake? Det er Hillbilly. Ej, der er ulig. Jeg er fandme ulig. Jeg kan heller ikke se noget, Mads. Han swinger. Den der red stain er jo ikke red. Godt. Endelig sagde du noget, der lød normalt. Ja. Det kunne have været mere normalt, dog. Nej, der er no way han lever. Nah, bro. Der er no way han lever. Jeg kan ikke engang smide dig ud, sådan noget til at sætte liv, jo. Ej, der er no way. Men jeg kan bare ikke se noget, det der er problemet. Ej, undskyld, teammate. Jeg kommer til at tage ham hen til dig. Nej, hvad foregår der? Nej. Det går helt galt, det her. Det går helt galt for min bror. Nej. Seriøst, der er en grund til, at jeg er den mest legendariske spiller, der findes. Der er en grund til det. Det ville faktisk være smart, hvis vi havde samme skin, fordi du ville bare chase dem, og sådan virkelig smadre. De ville chase dig, og så ville du virkelig smadre dem. Og så ville de ikke tørre at gå på nogen af os, fordi vi havde samme skin. Ja, det er rigtigt. Og jeg er også damage, det er ikke engang max. Oh my god. Surprise. Nej, jeg behøver så ikke gemme mig, jeg skal bare lade være med at blive ramt. If you know what I mean. Som for eksempel lige nu. Yep, perfekt. Og nu ved han ikke, hvor jeg blev af. Falder for det der. Jeg går rundt om der. Bang, han volter. Tror du, jeg når noget her? Det gør jeg ikke. Ja. Se, altså, der er en grund til det, ikke? Altså, der er en grund til, at ting skal ske. Og nogle gange... Men problemet er, ikke? Nu hvis jeg... Hvad hedder det? Hvis jeg kommer på hook nu, ikke? Så bliver jeg på den hook, uanset hvad der sker. Så jeg skal lade være med at komme på hook. Fake. Ja. Der er ikke en her, vel? Nej. Okay, det er første hit, han får på mig. Lad os se, hvad vi kan gøre ved det. Okay. Han puller op. Åh, nu er jeg død. Ja, okay. Der downede han mig. Og det er fair. Det er fair. Men, hvad laver Meg? Meg, hun... Nej, hvad laver du, Meg? Nå, hun fik den faktisk. Nå. Han er virkelig ikke særlig god, så. Nej, men det er fordi, han kunne jo bevæge sig. Hvorfor kiggede han ikke bare væk? Ja, det ser godt ud. Nå, men vi er i gang igen, boys. Og Han er allerede efter dig, kan jeg se. Ja, fuldstændig. Men det er det, jeg mener. Hvis jeg kommer på hook nu, så kommer jeg heller ikke af. Det gør jeg ikke. Fordi at... han kommer til at facecamp mig med al hans kraft. Okay, shit, han er lige bag mig. Jeg skal lade være med at tage hånden af tastaturet. Fake der, vindue. Nej, der er no way, han rammer det. Nå, okay. Men det er... det er det, jeg mener. Jeg kaldte det. Hvis han fik mig på hook, så kommer jeg til at blive på hook. Nej, det gør jeg ikke. Fordi vi er endgame. Og så, men det er, altså jeg vil sige, det er udfordrende at spille med ordblind mode. Nej, hvad fanden snakker jeg om? Farveblind mode. Ordblind mode. Hvad fanden er det for en mode? Ordblind? Ja, du har mig her, Mads. Husk at du får det her, hvis du kommer på. Nej, der er no way, det er ikke bare. Der er no way, jeg ikke tog det der. Nej, det lægger meget der. Bro. Er der noget galt med din computer eller sådan noget?
Nej, du skulle se, hvad der skete der. Ja, han troede lige, jeg ville vault der. Ja, han skal have det 1K. Vi har 99 exit-dørene, så... Exit-dørene. Der regner jeg med, han swinger. Jeppe, hvad gør han? Hvad hedder det? Nej, jeg fik desværre ikke med det. Lad os nu bare lige se, hvad vi kan gøre her. Det kunne jo være fedt, hvis vi kunne gøre det. Nu kunne teammates det godt lige tage og... Ja, han er langt væk. Han er rigtig langt væk. Han er fuldstændig på mig nu. Og det han ikke ved, det er, at jeg har det der. Så hvis de får dig af nu... Der er jeg også sat her. Okay. Okay, det er faktisk vigtigt, der jeg åbner. Så skal vi bare ud, drenge. Jeg har det der, så tror jeg prøver lige at tage et hit her for teammaten. Ja. Så skal vi bare ud. Kom her, boys. Og der er vi ude.